Yes, så min computer derhen crasher. Skal lige have stativet på, hvad man kan stå kameraet, det kan du vel godt. Den er 5 minutter helt tom. Vi kan da lige lave og skulle riste på øl og spise bare natmad med. Jeg har jo spist ravioli til luxe. Men jeg må komme videre i morgen med mit få bygget den her. Få det gjort. Og så er der en, der er en mere tilbage. Der er den der vandflyver, han også skal bygge. Nej, der er to mere. Der er den der vandflyver med dok. Og så er der sådan en flydebro med en lille båd. Og så skal jeg bygge det på dansk igen. Så skal jeg bygge det forfra med for eksempel den der. Den på dansk, og så den på dansk, og så skal jeg bygge husbåden til sidst på dansk. Og så beholder husbåden til sidst som model. Stiller op i vindueskampen. Min computer lige crasher. Så er den også kogende varme. Jeg tror, det er, der er noget indbygget sikkerhed i sådan en gamerbærbar, der gør, at den lukker ned, inden den sådan smelter sammen indeni. Så jeg tror nok bedre i dag at lige lade den køle ned et par minutter. Det der med lige at tænde den igen. Få sekund kun derefter, nok ikke så godt. Yes, jeg ved ikke, hvad vi skal putte på leverpostej. Vi kan også tage, men jeg har så ikke så meget pålæg tilbage mere. Der er faktisk kun 3 pakker hamburgerryg i pølsen. Det er de her, hvor vi tager den med ældste dato, tager den op. Der er en anden i 6. Der er 11. 4. 2 på 11. 4. Lad os tage en af dem. Lad os tage den, der fylder mest. Den der fylder mest. Så lad os tage den. Det er faktisk det eneste pålæg, jeg er tilbage på, som lukker start. Så. Skal lige have en ny bolle. Lars Hilsen skal være en bolle op. Der er masser af de boller her. Sådan der. Den skal også lige kuldskab. Så er 1,5 skive ost til mandag. Til en gang ravioli deluxe. Vi kan hente den ny ravioli her. Lad os lige få lige sat resten over her. Det der pose kan jeg selvfølgelig gemme. Når der bare været brød i, så gemmer man posen til noget andet. Men når der har været pålæg og kødpålæg, så må jeg smide posen ud. Den kan godt bruges. Den her pose bliver røget ud. Det har været leverpostej. Nej, det vil ikke blive så mange penge, så skal jeg bare købe en bakke bacon leverpostej og et glas syltetøj og sådan. Yes. Computerspil på Twitter. Jeg har sådan en kæmpe liste der, jeg følger flere hundrede forskellige ting. Ja. Jeg har 700 lister på min Twitter-konto, jeg følger alt muligt. Lad os tage sådan en mere. Det er så til mandag. Jeg så lidt på DR Ultra. Den nye serie med kendte YouTuber, der hedder noget med helt ny eller sådan. Den virker faktisk meget sjov, men det er jo sådan nogle afsnit på 11-12 minutter. Kendte YouTuber, hvem nogen kender jeg, nogen kender jeg ikke. Spørg Kasper, kender jeg og sådan noget. Ham Morten Mønster var med, og så ham der. Ham der bor oppe i Frederiks Borg, eller sådan noget, jeg kan huske, hvad han hedder. Han lyder en...
kan ikke huske, hvad han hedder. Han er ham, der er næsten 40 år. Og Nick Torpskov. Nick Torpskov eller sådan noget hedder han. Og også med, altså han er så knap 40 år. Så han er altså, han er mere end voksen, men han er nærmest middelalderen. Han er sådan lidt 38 år eller så. Så sådan nogle som dem, de har jo mange 100.000 subscribere. Så, men det kan selvfølgelig være meget sjovt at møde sådan nogle YouTubere, der har så mange 100.000 subscribere og så mange millioner, jo flere hundrede millioner visninger. Så, men sådan kunne jeg jo også blive en gang måske, men så skulle jeg bruge YouTube på en anden måde. Jeg står lige til en lille bolle her. Der er et stykke robrød. Nej, så lige nu bliver det bare det samme som det her. Resten af året og starten af næste år. Så er det klart, hvor mere jeg taber mig vægt, og hvor bedre min økonomi bliver, hvor mere overskud får jeg også til at lave alt muligt. Jeg bliver så også ældre, og hver måned bliver jeg så også ældre. Jeg er 56 år på måneder. Og snart 60 år. Så jeg ved ikke, hvor mange mennesker, der er i topform der, når de er 60. Nej, så jeg har været overvægtig i over 15 år. Så. Men der er jo så nogle mænd i slutningen af 50'erne, som er meget velholdt, men de har så også haft et godt liv. De har haft et godt liv med masser af gode oplevelser, gode venner, familie og kærester og alt muligt. Jeg har prøvet en masse ting, har haft det rart og sådan noget, og har venner, og de har jo ikke siddet alene 20 år i lejlighed. Uden penge og uden at snakke med nogen rigtigt. Det har noget at gøre med, hvor jeg bor. Jeg bor hele tiden sådan nogle kedelige steder. Hvis jeg bor midt inde i København, så sad jeg altså ikke her flere år længere. Hvis jeg boede i udkanten af København. Hvis jeg kunne cykle ind på København på kvarteret 20 minutter, så skulle jeg være der en flere gange bander. Jeg har altid boet sådan nogle kedelige steder, der er så langt væk fra alting. Jeg har ikke bil eller noget som helst der. Så der er også derfor, jeg gerne vil tættere på København, ned til Lyngby eller til Gentoft. Jeg vil også meget gerne flytte til Gentoft, så er jeg endnu tættere på København, så kan jeg lade mig cykle ind til København. Kan jeg også herfra, men man cykler altså ikke lige ind til København fredag aften og drikker en kop kaffe, når man bor her mørk. Der er altså mørk og regn, men man cykler altså ikke lige ind til København og drikker kaffe hjem igen. Hvis jeg tager en time hver vej i regnvejr, så. Jeg ved ikke, hvor mange mennesker på 60 år, der har lyst til at gøre det. Cykle ind fredag aften mørk og drikke en kop kaffe hjem igen i regnvejr. Lad os prøve at spise her. Lad os prøve at starte den op igen, så kan den stå og hygge sig der. Nej, jeg vil godt have levet mit liv et helt andet sted. Jeg vil have haft et bedre liv, hvis jeg boede i et lille hus ude på landet, for eksempel på Nykøbing Mors eller sådan noget. Jeg kender ikke nogen på Nykøbing Mors, men det gør jeg så heller ikke her. Så det er jo lige meget med at sidde og glor her alene. Eller jeg sidder et eller andet sted ude i Jylland, ude på landet og glor. Jeg kender ikke nogen mennesker på nogen som helst sted alligevel.
Jeg vil spise det her. Jeg vil lige uploade nu.